Tyskland-Spanien i venskabskamp i landsholdspausen. Det bliver to rigtig gode hold mod hinanden, og vi kan forvente, at der kommer en masse flot fodbold og en masse dygtige spillere på banen. Det bliver godt at se, og jeg tror, at en 3-2-sejr eller mange mål vil højst sandsynligt kunne lade sig gøre i sådan en kamp.